Cirkulær økonomi, det er jo en af de nye miljøstrategier, og det kommer så meget af, at man siger, at vi skal passe noget bedre på de ressourcer, vi udvinder fra naturen. Og når vi skal forsøge at sige, hvad er cirkulær økonomi, så bruger vi ofte sådan 3 begreber på engelsk: slowing, narrowing og closing. Slowing, det handler meget om, hvor hurtigt eller hvor langsomt bevæger ressourcerne sig gennem et samfund. Det er for eksempel, hvor længe holder en bygning, som vi laver. Narrowing, det handler om, hvor mange eller hvor få ressourcer skal vi anvende. Kan vi undgå at spilde noget, når vi bygger? Kan vi måske også gøre sådan, at de bygninger, vi bygger, de kan bruges af rigtig mange, så flere behov kan dækkes med samme bygning? Og closing, det handler så om, jamen, er vi så i stand til, når vi eksempelvis piller nogle bygninger ned, river nogle bygninger ned, kan vi så bruge nogle af komponenterne eller nogle af materialerne igen? Jeg synes, de 2 vigtige strategier, når vi snakker byggeri og cirkulær økonomi, det er slowing og narrowing. Jeg vil sige, jeg synes lige i øjeblikket er der rigtig meget fokus, og for mig for meget fokus på closing, altså genanvendelse af bygningsaffald. Det er fordi, der er utrolig meget fokus på at bygge nyt, og man tænker, synes jeg nogle gange, for lidt i, hvordan udnytter vi de bygninger og det byggeri, som vi har, og der mener jeg, at slowing og narrowing er centrale strategier. Altså cirkulær økonomi, altså når vi snakker så meget om det de her år, så er det jo fordi, vi bliver flere folk på kloden, så ingen tvivl om, at vi skal have fokus på ressourceknapheden, ikke? Og der er vi måske ikke engang vant til at tænke på sand og grus og den slags som knappe ressourcer, men de er jo flere steder i Danmark nu, knappe ressourcer. Og der kan det så dels give mening at snakke om, hvordan får vi så bygningerne til at holde længere. Og jeg synes ikke, at der er tilstrækkeligt meget fokus på det i de her år. Og så kunne vi også godt snakke om, kan vi passe på nogle af de gamle bygninger, altså hvilken værdi har de, ikke? Og der tænker jeg ikke bare på, at man selvfølgelig ikke river Christiansborg ned, men andre områder har man tænkt tilstrækkeligt i, hvad det egentlig kunne bruges til. Der tror jeg nok, vi skal virkelig helt ind omkring den kommunale planlægning for at begynde at tage fat i noget af det at sige, men er der nogle bygninger i nogle gamle industriområder, som måske egentlig kunne bruges, hvad ved jeg, til svømmehal, idrætshal og den slags. Altså det der med at rive ned, det kan vi jo nok ikke undgå. Der er industriområder, der bliver tømt for virksomheder, og så kan der være rigtig mange penge i at byudvikle sådan et område. Når vi snakker cirkulær økonomi inden for blandt andet byggeriet, så hører man ofte begreberne upcycling og downcycling. Og man siger, at det har fokus på, får vi en større økonomisk værdi, eller får vi en større miljømæssig værdi. Så er det upcycling, får vi en lavere miljømæssig værdi, eller en lavere økonomisk værdi, så er det downcycling. Jeg har hidtil set det mest brugt på sådan nogle relativt begrænsede projekter, måske med små mængder af materialer, og jeg savner lidt, at man snakker om det ud fra noget, som kan skaleres, altså er det noget, som kan bruges for den store mængde af beton fra nedrevne bygninger, eller den store mængde vinduer, eller sådan et eller andet. Og der savner jeg, at man så begynder at lave nogle miljøvurderinger ud fra nogle livscyklusprincipper, og kigger på, hvordan giver det mening at bruge de her sådan, materialer. Og jeg tror i hvert fald, man skal passe på med at snakke om den økonomiske værdi. Vi skal ind og have de der miljøvurderinger med. Og så kan det godt være, at man vil sige, jamen hvis vi så har noget nedknust beton, hvad er egentlig værdien af det? Men den kan jo være ganske god materialemæssigt, fordi vi så kan få støbt nogle nye betonelementer. Og det kan måske være bedre, end at have skåret nogle betonelementer ud og sagt, så nu fylder vi dem ind. Så jeg tror, vi skal ind og kigge på miljøvurderinger, og vi skal ind og kigge på noget, der kan skaleres. Og vi skal også ind og tænke i nogle principper for, hvordan er vi i stand til at genanvende. Og der er det nogle gange måske sværere at genanvende hele komponenter, hvis de ikke lige kan bruges til det, de oprindeligt var tænkt til. Altså det der med at vide, hvad der er i bygningerne, det synes jeg, det er en god idé. Og vi ved ikke særlig meget, hvad der er i de gamle bygninger. Der er i hvert fald ikke lavet nogle systematiske optegnelser. Der synes jeg, det er rigtig godt at lave sådan noget i dag. Man skal selvfølgelig så finde ud af, hvem skal tage vare på det, hvor skal det ligge hen, fordi forhåbentlig kommer de bygninger, vi bygger i dag, til at holde 50, 75, 100 år, og så er det selvfølgelig et spørgsmål, hvordan finder man så lige frem til, hvad er der på Store Kongensgade nogen 90, eller sådan, da det nye blev bygget, ikke? Men der er ingen tvivl om, at det kan være vigtigt nok, måske især i forhold til farligheden, altså hvad blev der egentlig brugt af fugemasse og af maling osv. Jeg tror, når vi snakker om byggeri, så er jo levetid af bygninger meget vigtig.
Og jeg savner lidt en større fokus inden for byggeriet og blandt arkitekter osv. på levetiden af bygninger, på en seriøs overvejelse over byggemetoder. Der udvikler sig lynhurtigt nye byggemetoder. Det kan man bare se, når man kigger på bygningerne. Ting, der bliver klistret sammen, ting, der er lavet af plastik, hvor man måske før ville have brugt træ. Så jeg tænker, vi skal have en kritisk blik på de byggemetoder, der anvendes i dag, og de materialer, der anvendes i dag. Ellers er jeg bange for, at så noget af det, der står og ser fint ud i dag, det holder altså ikke 100 år, som mange af de andre bygninger har gjort på Vesterbro, Amagerbro osv.